Timmy? Lars? Jeg tænker, vi skal have din allerbedste champagne. Jeg skal se, hvad jeg kan gøre. Champagne. Hvad fejrer vi? Den her. Du må ikke åbne endnu. Vent på champagne. Hvad sker der? Så fuck champagne. Bare åbne den. Kom nu. Min mor sagde, at jeg aldrig ville blive gift. Ja. Hun tog så fejl. Min mor tog aldrig fejl. Vi bliver gift. Du forstår det ikke, Jimmy. Hvad er det, jeg ikke forstår, smule? Hvad? Jimmy. Ja. Du forstår ikke. Klokken er 19:43, og du er anholdt. Du har ret til at udtale dig, og du har selvfølgelig ret til en advokat. Men det ved du alt sammen. Du har prøvet det før.